Hvad er det, jeg bruger mit liv på? Giver det mening? Altså, jeg er helt nede i det helt fundamentale imellem mennesker. Må man blande sig i andres børneopdragelse? Det der bare med at blande sig. Vi er jo ikke en ø i havet, hver især, hver familie, hver for sig. Så i den forstand, at vi står over for børn i en situation, hvor vi er de voksne, og hvor vi må tage indtægt for, at det er os, der har overblikket, ansvaret og erfaringen, så skal vi da hjælpe børnene til at forstå den situation, de er i, altså at opdrage på dem. Mm. Siger I andre? Jeg tænker faktisk, at opdragelse, det er altid et meget personligt anliggende, fordi man lægger også meget, meget stor kærlighed i det. Det med at vise stor kærlighed over for sine børn, det er også at sætte rammer og vise, hvor går man til. Men også at de små mennesker, som børn jo er, lærer, at man har et ansvar.